Differentiation af sammensat funktion. Lad os allerførst se på, hvad en sammensat funktion er. For en sammensat funktion, det er en funktion, der ligesom er sat sammen af to funktioner. En funktion f(x) og en funktion g(x). I det første eksempel her har vi en funktion, der hedder f minus 2x. Det er den ene funktion, og den anden funktion, det er, at man har opløftet den til i fjerde. Så den anden funktion kan siges at være x opløftet til i fjerde. Vi kalder det faktisk